Værsgo. 100. Højre 3. Højre 3, så hedder den 40. 40, top 5. Efter top 5 er der 200 til ny top 5. 200 ny top 5, så er der 160. 160 om på den anden side til venstre 3. Venstre 3 hernede ved pinden. Så er der 80. 80, top venstre 4. Top venstre 4 og 160. 160, top i højre 3. Top i højre 3 ved træet. Nede ved træet er der højre 3. 80. 80, top 5. 80, top 5, og så er der 40. Højre 3. Højre 3 ved huset og 40. Venstre 4. 40, venstre 4. 160. 160, top venstre 3 i vej til. Top venstre 3 heroppe. Top venstre 3, så er der 100. Top 5. 100, top venstre 5. Top venstre 5, og så er der 80 til venstre. 2 lang, venstre 2 lang hernede ved hækken. 100. Top 5. Top 5 ved laden, og så er der 200, ny top 5, og så er der 100. 100, højre 2 i vej til, højre 2 i vej til hernede. Det var højre 2 hernede. 100, venstre 3 lang. Venstre 3 lang. Og så er der 200, højre 4 ved huset, højre 4 ved huset. Så er der 160, venstre 5. 160, venstre 5, og så er der 360 til mål. 360 til mål, kom, kom. Den var der. Der virkede det der. Ja. Hvor kæft, der er smadret på mig.